Hej, vi er Orbit Valley, og i dag vil vi tage jer med på en undersøgelse ind i Character Creator 5, hvor vi bygger selv og se, hvad programmet er i stand til. Derefter vil vi sætte det ind i iClone 8 og animere karaktererne. Ideen for i dag er, at vi to er ude i bjergene, og du træner Muay Thai, som du gør tit. Og jeg sidder ved et bål og rister en skumfidus. Vi starter her med at scanne os selv, og herefter tager vi scanningerne ind i Blender og cleaner det op. Vi tager scanningen ind i Character Creator 5 og bruger Headshot 2. Her sætter vi en masse punkter, og så hjælper programmet faktisk med at lave ansigtet. En lille smule cleanup, og så tilføjer man ansigtet til kroppen. Når vi har bygget vores model færdig, starter det sjove. Her sætter vi nogle øjne på. Vi sætter noget hår på. Justerer i håret. Gør det kortere. Vi ændrer farven. Og derefter sætter vi tøj på. Det fede ved Character Creator 5's assets er, at de er customizable. Vi har fået lavet nogle t-shirts i Orbit Valley, og sådan en skal Piché selvfølgelig have på. Han skal selvfølgelig have sko på. De skal være sorte. En fingerring. Det er niveauet af kontrol, som gør, at vi vælger CC5 over MetaHumans. Han er klar. Der er en feature i Smart Search, som gør, at man kan se og prøve assets, før man køber dem. Det er smart. Så er vi kommet til karakter nummer 2. Her gentager vi processen. Laver noget customization i Blender. Giver nogle sko på. Her customiser vi dem også lidt kortere. Når vi er færdige med vores modeller, eksporterer vi dem over i iClone. Vi har bygget en scene i Blender. Eksporterer den over til iClone. Vi animerer karaktererne i iClone. Piché bliver fri for at bære tasken. Så animerer vi skumfidusen. Animerer Pichés skyggeboksning. Efter vi er færdige med vores animation i iClone, eksporterer vi det tilbage til Blender. Og her kan I se resultatet. Nu er testen slut, og vi kan konkludere, at Character Creator 5 bare har givet os lyst til at lave endnu flere film. Tak for at se med, og vi ses i bjergene.